Film det. Hvor er det klar? Fuck, hvor fed den. Ej, det kommer hen, Anna. Hvor er den sød? Fuck, hvor er den sej. Den laver snevejr. Den er ligesom mig. Mike, se. Ebbe. Okay, Wow. Ebbe. Ej, okay, Den har lyst til snevejr. Siger min søster en abe? Nej. Jeg siger, du er en abe. Jeg er ikke en abe, jeg er et menneske. Fuck en klam røv, den har. Der er en forskel. Kan du godt lide ham? Jeg kunne helt godt tænke mig at kunne bevæge mig som en abe. Som til så er man op i træ. Nå, nu tabte den. Og så tager vi lige med fødderne, så er det. Okay, det Fuck, hvor det er fedt. så meget blære. Men tænk lige, den skal ned og hætte med hænderne. Nej, så tager vi der. Fucking sej abe. Godt, det er ikke mig, der skal gå der. Ja. Ej. Hvor er den sej. Ja, det er så meget initiativ. Kan jeg vide, hvordan de råder det op bagefter? Støvsuger. Jeg tror, det bliver Fuck, hvor er den sej. Har man klam røv, den derovre? Prøv lige at jeg få råd den rundt der i forhold til den der. Nu får lige se, hvorfor der putter de ud på den måde. ansigt, ja. Hvorfor putter det sådan ud efter en amik? Hvor er den sød. Hvor er den nuttet. Okay, det er klart. Fuck, hvor er den blære. Nej, Eller savlet. Det har det sikkert også. jeg tager gætter på pisset og savlet. Ja. Så er det en god blanding. Nå, så betyder den. Jeg elsker det bare. Ja, den sidder den og spiser. Nej, nu sidder den og græder. Fuck, hvor nuttet. Altså piller den af. Torben tror, det er sådan, at den sidder og spiser. Hvad er det, den sidder og spiser, Torben? Den æder puder. Den æder pude. Tror det er sundt? Det kan da umuligt være sundt for den. Altså, de er nok ikke sat land. Ja, den tuder. Den er da mega nuttet. Okay. Prøv lige at prøve en gang. Det var musik eller ting. Hvorfor er det sådan? Jeg forstår det ikke. Det er bare så dumt. Det går bare lige i ansigt. Piller den i røv. Kunne du falde ned igen, Abe? Ej, det gør. Nu faldt den igen. Hvor er den dum. Spasser, Abe.